Breaking instrumentation. Come with me, getting lost forever, uncovering a new world. No boundaries. Fall into lost. Fall into lost. And then we're just come with me.
faktisk, at min dag på Næstved er gået rigtig godt. Jeg kom over og vil bare gerne ud og køre og hygge mig. Og jeg har ikke siddet på cyklen siden Slagelse, så alt taget i betragtning af, at jeg i første heat vælger i starten af omgang bagefter. Kører tider som en top 8 stykker eller sådan noget. Ja, det synes jeg er meget fint. Anden heat kommer jeg okay fra start, og der er en del af vælter, så jeg får en del placeringer der. Nogle kører forbi mig, og jeg kommer forbi nogen igen, så der tror jeg ender ud som 8 i anden heat. Det synes jeg er fuldt ud godt tilfreds med at komme over, sådan set bare for at hygge mig og få point. Når det er, at man ligger 8 samlet i stillingen, og man bare går efter at få point, jamen, så må man sige, så har jeg nået lidt mit mål. Fordi mit mål var ligesom at ligge i en top 5 i år, og det har jeg ikke rigtig kunne leve op til. Så jeg ved, hvad jeg skal arbejde med til næste år. Det må jeg bare lære at blive bedre til. Men jeg vil helt sikkert lige sige tak for sæsonen til MK Motorsport og Morten, og min mekaniker Simon, min far og min mor og min familie, min kæreste og ikke mindst min sponsor, som Grener Isolering og Troede Tømmerfirma har været rigtig, rigtig gode til at støtte mig igennem den her sæson, og også en af grundene til, at jeg har fortsat med at kunne blive med at køre i år. Så rigtig mange tak for det. Han gik bare rigtig dårligt, for at se det lige ud. Havde en okay træning, hvor jeg valgte som træer. Og derfra der gik det så bare ned ad bakke. Jeg kørte 16 lap første heat og kom op bag bommen. Og da jeg kom op bag bommen, stoppede cykel, det gør altid, hvor den ikke bliver på varm, mens vi holder der går lige et par minutter. Så kunne jeg ikke starte den. Der må være noget sensor eller et eller andet, der er tosset på den. Jeg kan i hvert fald ikke finde fejlen i umiddelbart. Så jeg trampede, og til sidst lykkedes det at få lige split sekund før bomben gik, og jeg fik den i første gear. Så en helt panik, og så kom jeg ringe fra start, kom afsted som et par 20'er, og kørte mig op som 10'er og kunne ikke rigtig nå, men jeg var noget forslået af sten og alt muligt, da jeg kom ud. Så det var en 10. plads i første heat, ikke noget jeg virkelig kunne bruge til meget, men ja, lidt frustrerende. Anden heat brugte så det meste af pausen på at få skruet og bytte rundt til en anden cykel og noget, da jeg som sagt ikke kunne finde fejlen. Og kom ud til anden heat og kom afsted som 7 stykker eller sådan noget. Det gik faktisk rigtig godt. Og på anden eller tredje omgang, der smed jeg det lige et sving. Og egentlig forholdsvis hurtigt op igen, men min udstødning er bøjet ind under bagenden. Så hvis jeg blev ved med at køre med det, så koster det en udstødning. Der kan arbejderne ikke pleje at holde til det. Så jeg måtte ind i reparationsområdet og få bøjet den ud. Og da det ligesom var ordnet, så var de begyndt at tage mig med en omgang. Så var det lidt nytteløst andet. Så det er en rigtig dårlig afslutning på sæsonen her de sidste 2 løb. Det er lidt frustrerende, jeg må se, hvad tiden den lige bringer. Jeg har ikke lige oprørt spændende lige nu. Jeg må lige se, hvad der lige sker. Hvordan gik din tidskveld? Min tidskveld, den gik fandme godt. Jeg var fandme kørt bare skide stærk. Helt vildt. Der var bare lige 4 andre, der lidt stærkere end mig. Hvad med din dag? Min tidskveld, den gik fandme dårligt. Gik den dårligt? Ja, der var 9 andre, der kørte stærkere end mig. Fuck, hvad sker der på det, mand? Hvad så med hele? God start. Nej, fuck lidt lort. Jeg har lavet 2 dårlige starter. Det var sådan lidt noget skidt. Så må man bare prøve bagefter. Alright, fik du taget hovedjob? Fik du nyt dæk med hjem? Nej, desværre. Men god start. Jeg faldt bare langt. Det var Michelin-dæk. Ja, det er værst at bruge Michelin-dæk til. Fucking skød, mand. Hvad med anden hit? Ja, anden hit, der jeg tænkte jeg, at vi ville komme lidt hinanden med, så vi var lige 5-6 mand, der lige lagde sådan. Det var sgu egentlig bromance. Det var lidt forskellige farver, det var fedt. Hvad med dig? Blev du træt? Ja, jeg kunne bare ikke køre stærk nok. Nej. Jeg ville simpelthen ikke køre stærk nok. Var der 9 andre, der kørte stærkere igen? Ja, mere end det. Hvad blev du så på dagen? Jeg endte med at blive 8. Det skulle da godt. Det bedste i år, eller hvad? Ja, det er det. Ja. Jeg havde det til, men det var det, det blev til. Så det er godt. Hvad med dig? Jeg blev 15 og 12, det ved jeg sgu ikke, hvad det giver. Omkring der. 15 og 12, det er næsten 30, det er... Jeg ved ikke. Jeg kan ikke regne. Jeg blev 27 så. 15 og 12. Ja. 27. Det må jeg blive. Ja. Det er sgu fint. Ja.